Så automatisering af processer ved hjælp af softwarerobotter, også kaldet RPA, er egentlig bare en efterligning af en medarbejders administrative arbejdsgang. Så man kan lidt forestille sig en robot, der sidder ved ens tastatur og udfører en arbejdsgang for en på tværs af de systemer, filer og programmer, man nu måtte arbejde i. En sådan robot, den kan man designe med det program, der hedder Microsoft Power Automate. RPA-processer de udmærker sig blandt andet ved, at de reducerer omkostningerne, de øger effektiviteten, kvaliteten og hastigheden i forhold til, hvis det var et menneske, der udførte opgaven. Størst værdi opnås, når opgaven den er regelbaseret, har en høj frekvens og et højt tidsforbrug, altså tilstræbt har en høj frekvens, for det er jo sådan nogle gange, at opgaver, der har en høj frekvens og tager lang tid, dem får man måske ikke udført så ofte, som man burde. Jeg vil nu vise jer en opgave, som kunne være relevant at automatisere. På e-learning har vi på forsiden et afsnit, der hedder underviseren. Og inde i den her designguide, der står der, hvad det her afsnit skal indeholde. Og i den ideelle verden, så indeholder afsnittet navn, en velkomstvideo, en e-mail og et telefonnummer. Og det er alt sammen elementer, som vi mener har værdi for kursisterne. Faktum er bare, at ude på fagene nogle gange bliver det her afsnit udfyldt meget sparsomt. Og dog er der en mail, men alt det andet mangler. Så hvis man skulle opsætte en eller anden form for regel, så vil man sige, at den her den er godkendt, hvorimod det her afsnit ikke er godkendt. Så hvis man skal kigge helt overordnet på, hvad robotten skal kunne, jamen så skal den tjekke, om afsnittet underviseren er korrekt udfyldt på forsiden af alle e-learning-fag. Og undervejs i processen, så skal relevante medarbejdere orienteres. Kigger man lidt mere detaljeret på det, jamen så skal der først evalueres på, er der indhold i faget? Hvis der ikke er det, så skal der sendes en mail til e-learning, fordi det betyder, at faget ikke er koblet på et blueprint, og kursisterne kan derfor ikke se noget indhold. Er der indhold i faget, så skal der evalueres på, om afsnittet underviseren kan findes. Kan afsnittet ikke findes, så skal der sendes en mail til mig. Hvis afsnittet underviseren kan findes, jamen så skal der evalueres på, om afsnittet er korrekt udfyldt. Og det eneste, den her robot lige nu, den evaluerer på, det er, om der er en videopræsentation af underviseren. Hvis der ikke er en videopræsentation af underviseren, jamen så skal der orienteres, og på sigt eventuelt underviseren. Kigger man helt detaljeret på det, altså hvordan er robotten bygget op, jamen så er det bitte små trin, som starter i cloud-versionen af Power Automate, som betyder, at den foregår i skyen, og det gør også, at man kan køre den her robot med et fast interval, f.eks. dagligt, eller hver anden dag, eller hvor ofte man nu synes, den skal køre. Og så slutter den så af i desktop-versionen af Power Automate. Det betyder, at den kan slå fag op ind i Canvas, og ligesom se det, som er på en skærm. Så det er altså et langt flow det her, men det starter i cloud og ender i desktop-versionen. Jeg vil nu begynde at vise jer robotten. Som nævnt består en robot af små processer efterfulgt af hinanden, og en proces kan tage meget kort tid eller lang tid, alt afhængig af, hvad der skal udføres i den pågældende proces. I starten af robotten her er der nogle ting, der lige skal gøres klar, og så kommer der et loop, hvor API'en bliver kaldt. Og API-kald spiller en central rolle, så derfor så vil jeg lige forklare kort, hvad det er. Og jeg vil tage udgangspunkt i måske min yndlingscafé her på Frederiksberg, som hedder Mad og Kaffe. Og kigger man på menukortet, jamen så kan man se, at man blandt andet kan få en Caesar-salat med forskellige ting i, og man kan så vælge at tilføje avocado. På samme måde så er det lidt med et API. Her skal I forestille mig, at jeg som kunde sidder. Her er tjeneren, som er bindeledet mellem køkkenet og kunden. Og hvis vi skal lave en parallel til Canvas, jamen så er det mig igen, der sidder her. Så er der API'et, som er bindeledet med al den data, der ligger inde i Canvas. Så jeg kan lave en bestilling, og så får jeg noget retur. Jeg kan også vælge måske at justere min bestilling, for eksempel tilføje avocado, og så får jeg så det retur. Og når man kalder et API, så bruger man en URL, og man kobler sig ligesom på et sted inde i den her Canvas database. Og det hedder et API endpoint, og det kunne så i det her tilfælde være Caesar-salaten. Det er altså det her, jeg gerne vil have retur. Man kan så lave nogle tilvalg her. Det kunne være avocadoen her, men i det her tilfælde, så er det så nogle forskellige ekstra parametre, jeg gerne vil have med, fordi jeg skal bruge det i min robot. Og ligesom på restauranten kan jeg tilføje avocado, men jeg kan fx ikke tilføje gærflager eller cornflakes, fordi det ikke er ligesom en del af det, der er muligt at tilføje her. Og på samme måde er det også inde i Canvas.
jeg kan ikke få alt med i det her kald. Blandt andet kan jeg ikke få lærernes e-mailadresser med, så jeg skal på et senere tidspunkt så lave et nyt kald i robotten, baseret på nogle af de oplysninger, jeg får retur herfra. Og efter robotten så har hentet alle holdene ind i Canvas, så bliver der først tjekket på, om forsiden er tom. Og er forsiden tom, så skal der sendes en mail til e-learning, fordi det betyder, at der ikke er indhold ude i faget, og det skal de lige gøre noget ved. Hvis der er indhold i faget, så skal der tjekkes på, om robotten kan finde det afsnit, der hedder underviseren, fordi det er jo det afsnit, der skal evalueres på. Hvis robotten ikke kan finde det, så skal jeg lige have en mail om, at jeg lige skal gå ind og se, om alt er, som det skal være. Og hvis der er et afsnit, der hedder underviseren, så skal robotten så tjekke på, om der er en videopræsentation. Og det foregår ved hjælp af en lille stum kode, som ligger herinde. Hvis der ikke er nogen videopræsentation, så skal der laves et nyt API-kald, hvor lærerens e-mail blandt andet kommer med. Robotten laver så en liste, som indeholder alle de fag, som ikke har en video på forsiden, og den liste bliver så skudt over i det nye flow, som starter over i desktop. Nu er jeg i Power Automate Desktop, og jeg har modtaget min liste med alle de fag, som ikke indeholder en video. Så det, som jeg beder robotten om, det er, at den skal åbne Chrome, og så for hvert fag på den her liste skal den gå ind på forsiden, og så skal den køre en lille funktion. Det er fordi robotten bliver nødt til at blive instrueret i, hvad er det præcis, den skal tage billede af, for det ved den ikke. Så det som den her funktion kan, det er, at den tager afsnittet af underviseren, og så tager den så og sætter en ramme om det, og så tager den så et billede af det her. Og så gør den så et par andre ting her, inden den så sender en mail. Eller den pågældende lærer, eller hvad man nu bliver enige om. Så det var helt kort omkring robotten. Der er 60 steps, og det der måske kunne være relevant at sige, det er, at der bliver trukket ca. 120 fag ud af API'et, altså 120 aktive e-learning hold, og ud af dem er der ca. 40, altså en tredjedel, som ikke har en video på forsiden. Jeg vil nu prøve at køre robotten, og herude kan man se, hvor lang tid processerne tager, og det er altså i sekunder. Og nogle processer de tager meget kort tid, hvorimod andre, f.eks. at kalde API'et, tager relativt lang tid. Robotten har nu hentet alle holdene, og nu er den så i gang med at evaluere på indholdet, og begynder at sende de første mails ud til e-learning og til mig. Og nu har jeg åbnet indbakken her, og de første mails begynder nu at komme, og her er der så et link til det her fag her, hvor der står, at der er noget, jeg lige skal gå hen og ændre. Og her er mailen kommet, der skal til e-learning. Der står her, at det her fag her, det er ikke koblet på et blueprint. Og det betyder, at der ikke er indhold i faget, så kursisterne kan ikke se noget ude i faget. Og nu er alle fagene evalueret, og nu er der så sendt en liste videre til desktop-flowet. Og nu er det her loop så i gang. Og hvis jeg lige åbner Canvas her, så kan I se nu her, nu står der 3321. Det vil sige, det er det fag, der bliver kigget på lige nu. Og nu er den så hoppet videre til det næste fag her, religion. Og det vil sige, at jeg lige om lidt burde modtage en mail. Og her er det så. Og det er så den, som kan blive sendt til Jakob eller til den pågældende kollega. Og der er skærmbilledet her, med hvad der bliver fundet. Der er et direkte link til faget, og så er der også et link til det, som skolen ønsker, der skal være, som i bund og grund er det, jeg også har skrevet hernede.